alle kan blive ramt. I Danmark lever 85.000 med en demenssygdom. Heraf 50.000 med Alzheimers. Hver tredje sekund rammes et nyt menneske på jorden. 40-45 rammes hver dag af demens i Danmark. Hver tredje time dør en dansker af en demenssygdom. Demens er den femte hyppigste dødsårsag i Danmark. De totale omkostninger i Danmark overstiger årligt 20 milliarder kroner. Alzheimerforeningen arbejder for at gøre livet bedre for mennesker med demens. Alzheimerforeningen består af medlemmer og frivillige demensvenner. Vi har også brug for dig. Demens kan ramme alle. Gør en forskel. Bliv medlem i dag.